Der er kamp i Skjern Bank Arena, hvor de lokale helte tager imod Aarhus Håndbold. Nytilgangen Daniel Svensson er for første gang på holdkortet. Det er ikke planen, at han skal på banen, men bare det at være på holdkortet er en sejr i Daniels kamp mod den kræftsygdom, han fik konstateret tilbage i januar. Jamen det har selvfølgelig været svært for mig at finde ud af, at man overhovedet ikke har kontrol over sin egen krop. Altså, der var dage, hvor jeg ikke kunne nogen ting. Bare lå i sengen og var træt. Lå på sofaen og var træt. Altså, til sidst i mit forløb, når jeg fik kemo mandag, så sov jeg nærmest ind til fredag. For jeg havde ikke overskud til noget som helst, og jeg havde ikke styr over min krop. Og det har været et chok i sig selv, bare at være vidne. Altså, jeg var egentlig bare medpassager til, hvad der skete i mit eget liv, og det har været hårdt. Når jeg igennem de sidste nærmest 20 år har haft så godt styr på min krop og alt, hvad der har været i den. Det har været en meget svær periode. Daniel Svensson overvandt sygdommen og er klar til at trække den grønne trøje og gøre comeback efter 10 måneder væk fra håndbolden, når Skjern den 4. oktober tager imod Ribe Esbjerg. Det har hele tiden været et håb, når vi ikke har vidst, altså der har ikke været så mange andre sager som min, så det er svært at sige, og hver enkelt sag er også unik, når det kommer til cancer og selvfølgelig til kræft. Så jeg har selvfølgelig håbet på, at det kunne blive omkring oktober, men at det så lige bliver her i start oktober, og det hele egentlig spiller, som det skal, jamen det er jo bare rigtig skønt. Skjern Bank Arena er ved at være fyldt, og nu er det også tid for Daniel Svensson til at finde sin plads på sidelinjen. Men først skal han hyldes af de trofaste fans, der stadig må vente lidt med at se ham i aktion. Jeg tror, det bliver rigtig følelsesladet for mig at få lov til at spille håndbold igen. Det er noget, jeg har ventet rigtig lang tid på. Det er noget, der for mig har været en lang sej kamp. Så jeg glæder mig ekstremt meget. Jeg synes, vi har kørt forløbet helt fornuftigt, og jeg står og er stort set 100% parat til at være med igen. Så det bliver overvældende at endelig få lov til at være med til at spille håndbold igen. Jamen, du kan ikke komme på banen. Ja, det var fandme gerne. Det skal også lidt snart. Præcis. Kampen er i gang. Og selvom Daniel ikke selv skal på banen, så bidrager han stadig med, hvad han kan fra sin bænkplads. Boysen! Boysen! Det er så godt dækket! Når vi går i gang inde på banen, det er fint nok at være med. Men så når vi står derinde, og de andre de spiller, og der kommer nogle udskiftninger, og jeg sidder med på bænken omklædt og ikke får lov til at komme ind på banen, det er rigtig hårdt. Der ønsker jeg virkelig, at jeg kunne få lov til at træde ind. Fandme værter, kom nu her! Kom nu! Selvom det er hårdt ikke at være med, så bliver hans engagement og indlevelse værdsat. De er jo først og fremmest en, der sådan bidrager med gejst. Også en, som har et godt blik for spillet, og derfor også kan være med til sådan konstruktivt og hjælpe til med, hvad er det for løsningsmodeller, vi egentlig skal have. Samtidig med, at jeg synes, han er rigtig god til sådan de unge spillere, og sådan lige guide dem lidt på deres vej. Det synes jeg, han har gjort rigtig fint. Kom så, Stu, vi har det. Skjern vandt og kunne lade sig hylde efter kampen. Det er ikke altid lige nemt at se med fra bænken, men nu ser Daniel Svensson frem til selv at kunne vise sit værd i den grønne trøje. Det er lettere, når det går godt. Jeg synes, det er svært, når det går dårligt. Så vil jeg gerne være ind og så se, om jeg kan ikke være med til at redde lidt af det. Men i dag der var det bare en fornøjelse at sidde der. Selvfølgelig vil jeg gerne være med, men jeg er klar. Når jeg er klar den 4., så bliver det godt.